sidder i Sørup, og optageudstyret er tændt. Og jeg skal fritte dig ud om noget, du har fundet på at kalde ekspremer. Og jeg forestiller mig, at man måske skulle kalde sådan en udsendelse for omkring ekspremer. Fordi du engang har sagt, at omkring er det mest ekspressive ord, du kender. Vil du sige noget mere om omkring eller om ekspremer? Ja, det vil jeg bestemt gerne. Men også gerne gå lidt langsomt til værks. For det første, man siger, fanger jo nemt. Og så kan man jo gå ud af en anden tangent, end man egentlig gerne vil. Men det er bestemt rigtigt, at omkring er det mest utrolige eksprem, jeg har mødt. Fordi det i sig selv består af 11 ekspremer, som så bygger op til dette ord omkring, som er et utroligt stærkt og uopslideligt ord, som jo også rigtig fik sin genkomst eller renaissance i, jeg tror, 90'erne, da mange af de udtryk, man normalt brugte i sproget, bruger i sproget, ændrede sig for at være sammensætninger af et udsagnsord, og så om, for eksempel, man kan tale om noget, men så kunne man ovenikøbet sige at tale omkring den og den ting. Det tog sådan en fantastisk overhånd. De gamle sprognørder brugte sig ikke rigtig om det. Nej, jeg døjede også med det. Jeg synes, det var en uskik. Ja. Og der blev skrevet om det fra Dansk Sprognævns side på deres fine måde om, hvordan nu er det sådan. Det er den udvikling, der sker. Og så spurgte jeg mig selv, hvorfor der egentlig sker den udvikling. Ja. Er det sådan noget, så, der svarer til, i stedet for at sige nu, så skulle det hedde på nuværende tidspunkt. Ja. Som jo ikke er mere nu end nu. Og af en eller anden grund sker jo sådan noget med mellemrum med forskellige ting. Ja. Og grunden til, at det så bliver hængende, kunne også være, at man kom ind i dette at forøge O, som i sig selv er ekspremt, og M, som er ekspremt, og så forbindelsen OM, som så danner et nyt eksprem til sammen. At i stedet for kun at have tre ekspremer, så ved at fortsætte med KRING, så kommer man helt op på i virkeligheden 11 ekspremer i det hele. Det gør den så utrolig stærkt ord i virkeligheden, som jo optager i grunden en stor del af det, der bliver sagt. Ja. Og når du siger, at O er ekspremt i sig selv, så er det fordi, man runder munden, når man udtaler O. Og det er også fordi, at når du har undersøgt, hvornår O optræder i udtryksfulde ord, så har du opdaget, at der er åbenbart en sammenhæng mellem, hvornår man bruger O, og hvornår det beskriver noget rundt, eller noget cirkulært, noget omsluttende, noget kredsformet. Ja. Og der var det i sin tid så også en stor hjælp, hvor jeg ikke bare havde lyst til at sætte mig ned og læse i bøger om det. Det har jeg også gjort. Og også taget uddrag af flere forskellige forfattere på området. Men jeg ville helst, det skulle gå igennem mig selv, så at sige, så jeg kunne stå inde for det. Det skulle sige ja i mig. Og derfor er det også ret få år, jeg egentlig har undersøgt. Det er egentlig ikke så meget. Men jeg har ret store ordmængder fra Hermann Strehle, Ernst Moll, som jeg anser for at være meget dygtige folk. Den ene meget materialistisk indstillet, sådan mere konservativt analyserende på gammeldags videnskabelige manier, skriver om det allerede i 40'erne. Og så er der Ernst Moll, som er udpræget antroposofen, som er meget spirituel. Men der er også en udpræget skoleindstillet mand, som har været en bestemt god underviser, Michael Aschenbrenner, hvor jeg også har læst en hel del og fundet mange ord frem der, som er oversat og brugt på dansk også. Ja. Og
Emil Hjerter, frem for alt Herman Beck, sprogforskeren ved Berlins Universitet, som har skrevet om ekspressive ord. Mm. For eksempel når han skriver STR ist das langstrahlig, nein, das gradlinig strahlende. Mm. Det er jo rigtigt tysk udtryk. Altså det retlinet udstrålende? Eller, ja. Eller, ja, og når man så går ind og undersøger samtlige danske ord, der begynder med STR, ja, så viser det sig, jamen det... Skal vi ikke tage nogle eksempler på STR så? Måske kan du bedst huske det. Ja, altså strække er jo et eksempel, ikke? Og, i høj grad. Og et stræde, og ja, en strand, og en, et strile. Ja. Hvad kunne vi mere komme på? En, et strejf, en, ja, en stråle har vi lige haft også. Ja, en strøm, en strøm sammen med, ja, det, ja. Og hvad kan man mere? Noget kan stritte. Ja. Nu kan jeg huske første gang, jeg var her, der fortalte du mig, at tit af de her ekstremer har jo at gøre med bevægelser også, ikke? Altså, meget. Så. Det var også dem, jeg gik meget op i at bruge, fordi jeg vil gerne prøve det af på de elever, jeg har haft. Mm. Og der tænkte jeg, at bevægelse er det, der hos os mennesker, det er mest anskueligt, når der er bevægelser. Mm. Og der var ordet STR jo enormt godt. Mm. Og tilsvarende var så SPR også godt, fordi der så kan man til at undersøge de relativt få danske SPR-ord, der er. Mm. Så var de alle sammen uden undtagelse, havde de indholdet spredefunktion. Mm. Og det er så åbenbart noget med ST, som mere går i retning af, eller mere er ensrettet, hvor P'et åbenbart har en funktion, der går mere i alle retninger, eller mere det spredende. Og derfor benævner jeg også... Men P'et er jo også i sig selv en, det er jo en implosiv, hvis man, ja, snakker fonetik, ikke? Altså, det, ja, er jo en eksplosiv. Det. Ja, og der ligesom SP, ST og SK er eksplosiver jo alle. Mm. Har tyskerne kalder det stødlyd. Mm. Og der er ligesom en impuls, der går. Mm. Og det... De, altså der kan man snakke om sprøjte og sprutte og sprudle og springe og... hvad kan man mere komme på? Altså sprede, som du nævnte, og spring, ja, og en sprinkler og, ja, og sprøjt. Og, ja. Og så er der ordet sprog, ja, som man siger, hvad med det? Og der kan man så gå til svensk, hvor man har spraka, hvor der er betydning, at det sprudler, og så man kan se de grundbetydninger, når man oversætter det, så kommer den samme grundbetydning frem. Ja. Og derfor tør jeg sige, at alle SPR-ord er ekstreme, ja, eller har, eller udgør, begynder med et ekstrem. Nemlig SPR lige sprede i anførselstegn. Og det er så også derfor, du har brugt udtrykket ekstrem om det her, om den her, den her funktion for, ja, for de ord? I høj grad, fordi det er, jeg oplever det udadgående, ofte fra et centrum, men noget udadgående x, og så det ekspressive er jo det udtryksfulde eller udtrykket. Mm. Og så har jeg endelsen im, som jo vi har i forbindelse med sproget i forvejen. Mm. Med fonemer og morfemer. Og, ja. Og så synes jeg, det var heldigt at bruge det. Og et ekstrem får så en definition, der siger, at det er en kobling af et indhold og et eller flere bogstaver. Ja. Og det noteres så, og det var praktisk at finde en måde at notere det på, hvor man skriver bogstaverne, for eksempel her SPR, og så sætter man et lighedstegn, ja, og derefter noterer man det betydningsindhold, det ord, der angiver den mest centrale... Ja, vi kommer frem til et krøllet lighedstegn, ikke? Fordi det er ikke nogen rigid... Ja, det var rigtigt. Det er ikke nogen rigid kobling mellem, nej, det ene og det andet, men udtrykket og, ja, og betydningen, eller... Ja, fordi det jo er traditionelt sagt højre hjerne, eller... som man har brugt i hemisfære mytologisk sprog, fandt man frem til at se to forskellige måder af bearbejdning i sproget.
hvor, for nu at sige det sådan, det med endelser og afledninger i sproget er udpræget. Noget, der foregår prosaisk, og det kommer af prosus, som betyder fremadrettet. Og det er det jo også i det, man kan jo ikke bare tage, som der kan være helt op til 3, 4, 5 afledningshændelser efter hinanden, og man kan ikke bare bytte rækkefølgen om på det. De skal komme i en bestemt rækkefølge. Mm. Hvorimod, når det gælder sådan et ord som omkring igen, der er alle ekspremerne, alle 11 ekspremer, de står sådan og kommunikerer med hinanden. Og man kan ikke sige, hvad der er vigtigst, om det er det første eller det sidste, der er vigtigst. Det kan man ikke rigtig sige noget om i det tilfælde. Mm. Fordi de bare står sådan nærmest cirkulært, eller spiralsk, eller spiralisk, eller hvordan man skal sige det, står de og kommunikerer. Det vil sige, vi kan sige, at det er en cirkulær proces, modsat den anden lineær proces. Og så har vi modsætningsforhold, som jeg talte om der i sidste århundrede. Modsætningsforholdet mellem det retlinede og det cirkulære. Og det jævnfører du også med hjernens funktioner, siger du, hvor højre hjernen er mere cirkulær og associerende, og venstre hjernen er mere retlinet, så at sige, også i bearbejdelsen af sprog. Ja, netop. Ja. Og der findes en liste over forskellige forskere. Jeg tror, der er 20 stykker, jeg har set i en liste, som så giver forskellige betegnelser på de processer for højre og venstre hjernen. Mm. Og for eksempel den, jeg godt kan lide, er en beskrivelse af, at jeg tror nok, det er udtrykket lineært, der bliver brugt om højre hjerne, slutter venstre hjerne forarbejdning, og så modsat en multiple forarbejdning, som foregår i højre hjerne. Og der mener jeg, at vi her nærmer os en fordybelse af vores arbejde med sproget, i det man anerkender, at højre hjernen har mange forskellige måder at forarbejde på, og den ekstreme måde er kun en af dem. Ja. Og der er jo så det interessante, at højre hjernen forbinder sig med øjnene, således at der læses i venstre side af ordet. Ja. Og det er der, hvor stammerne er, og det er der, det ekspressive sker. Okay. Og det kan så brede sig. Sådan er højre hjernen jo, at den sådan omfatter alting, og vil gerne brede sig. Den er ikke så afgrænsende. Mm. Så den kan sagtens gå ind og få afledningshændelser og bøjningshændelser til at svinge med, således at også de bliver ekspressive. Ja. Men selve det ekspressive starter i højre hjerneområdet, nemlig i ordstammerne. Og så er det jo pudsigt, at hvis man nu til dags indskriver sig på et fonetikstudie, så noget af det første, man får at vide, eller jeg har i hvert fald hørt, at der er en fonetikstuderende, der har fået at vide som noget af det første, at man kan helt afvise, at der er nogen sammenhæng mellem, hvad et ord indeholder, altså af lyd, og hvad det betyder. Hvor er det fantastisk at vide, og jeg siger tak, fordi jeg måtte give dette interview ind til, det var jo mig en stor fornøjelse, ind til det her med at afsløret og endegyldigt er dommen afsagt over det ekspressive, at det altså ikke er noget, som skal tages alvorligt. Mm. Så vi kan så hengive os til at drikke smoothie, mangosaft, og nyde dagen, den vidunderlige solskinsdag, og slippe vores dumme jagttagelser og vores forståelse. Men det har været en meget, meget interessant proces at arbejde med. Det har også været interessant at lægge det ud på en hjemmeside. Og det har været yderst interessant, hvordan jeg som jo altså må erkende, og det er jo godt, at mikrofonen er slukket, så du gjorde det. Det er jo godt, at der er ikke nogen, der ved det. Men det bliver mellem os. At jeg faktisk har haft så mange kurser, hvor det altid lykkedes at overvise folk om det. Og det foregik ved, at jeg begyndte med ST. Ja. Og så snakkede vi om den, og KR, fordi det er sådan et urpar, som samtidig er ekspressive, som jeg kender dem hos pythagoræerne. Det rette, som ligger i ST. Det retlignede ST, lige den rette linje. Og KR, lige det krumme. De taler ikke om ekspremer, pythagoræerne.
pædagogerne, men det er faktisk deres primære modsætningsforhold, og det er jo stor respekt for. Det krummer det, det rette. Ja, og det er en spejlrod, der kommer af R-E-G, den ene vej, som bliver til ret, og som så forbinder sig med vores ST-betydning, det rette. Og der er vi i sanskrit. Hvorfor? Der er vi i sanskrit, den rod, du snakker om. Ja, den rod der, som vi har i ST, ST-roden stå, den hedder STA på sanskrit, og den er jo uopslidelig som rod, gået over i det latinske sprog og bredt sig til de europæiske sprog, hvor vi finder den, hvor der er en del ord netop med det ekspressive indhold, hvor vi kan sige ST lige stå. Det er så det indhold, og stå, det er så samtidig ikke bevægelse, men det er også en ret linje bevægelse. Det rette. Nuvel, der begyndte jeg så på disse kurser altid med de to, fordi de var meget taknemmelige hernede at gøre. Og der var så meget at tage af. Og jeg husker et eksempel, jeg var inviteret til hos Hanne Bom i øvrigt, som havde et voksenhold med 10. klasse kursus var det. Og der begyndte vi så, og vi tror vi brugte 2 timer cirka på de der ekspressive ord. Og der var det også muligt at ligesom indstille hjernen og bevidstheden på det, og det har så altså været en forførelse åbenbart fra min side, således at man kunne så lægge, jeg brugte overhead-teknik, således at jeg så kunne efterhånden lægge et eller andet bogstavkombination frem, og så bare sige, hvad så med den? Og der blev, det var så sjovt at så stå med løsningen i hånden, og så vente på, at de kom frem til den. Den kom samtidig meget hurtigt nogle gange, prøvede de så frem ved at snakke om ordene. Ikke? Ja. Og når så løsningen blev sagt, altså det, der stod på mit ark, så puttede jeg den på, og så lå vi alle sammen, fordi det var sjovt. Så tog vi den næste, og så gik det med nogle af de ekspremer, som er udpræget klare, som det viste sig, alle kunne se. Og det er primært de her konsonant, små konsonantgrupper? Ja, det var konsonantgrupperne, fordi jeg tænkte, jo flere skuespillere, jeg ser bogstaverne som skuespillere, der kan en masse roller, og jo flere skuespillere, der er sammen, jo mere sandsynligt er det, at betydningen bliver præcis én betydning. Fordi et bogstav kan have mange forskellige ekspressive betydninger, det er jo klart. Det er så vidunderligt deres sprog, ikke noget af det. Så det vil sige, at jeg brugte dem primært, og det rakte jo så til kurserne. Og ved det kursus, der havde så den fornøjelse, at jeg senere blev ringet op af Hanne Bom, der sagde, at det var en succes, fordi det bredte sig ind i den efterfølgende time. De ville simpelthen ikke holde op, så de gik videre med det. Så der har jo altså været forførerisk over for en gruppe 10. klasse elever. Og nu er det jo så længe siden, så jeg tror ikke, det får nogen konsekvenser retsligt. Hvad kan man forestille sig øvrigt, at det kunne få af konsekvenser? Hvad sker der, hvis vi alle sammen bliver grebet af den ekstreme vanvid? Ja, så er der jo sket det, at vi ville blive vanvittigt kreative mennesker. Ja. Og det er som også det, jeg selv mener. Det er et vidunderligt område, når man taler om kreativitetskurser, som, jeg ved ikke, hvad det hedder i dag, men det gjorde tidligere, og hvor jo også erhvervslivet greb ting og sagde, at hvis vi laver kreativitetskurser, så virker det på for mange forskellige måder, som man ikke behøver at definere, men det virker ind på, at firmaet bliver bedre, og det giver så også bedre afkast, hvad jo ingen kan være ked af. Og der kan man så måske nævne, når du siger kreativitet, at det starter jo med konsonantgruppen KR, som rimer lidt på det krøllede, det kredsformede. Absolut. Og så er vi så oppe i højre hjerne igen, måske. Det tror jeg også, fordi, absolut, det tror jeg. Og det er jo så sjovt, at nogle af de mest nærliggende ting bliver overset og ikke bliver brugt. Og jeg mener, at det er et enormt nærliggende område at bruge i folkeskolen. Jeg kunne sådan ønske, at man ville indse det. Jamen, vi kan i hvert fald bruge det med eleverne, så gør det ikke noget, at det ikke er videnskabeligt. Fordi det kan man jo indtil med at blive, indtil man er 19 år og går på universitetet. Og indtil da kan det jo ikke skade, at man er levende, leger med sproget, har glæde af det, får ligesom kød på bogstaverne og bogstavforbindelserne, således at de bliver mere spiselige.
Ja. Eller at de får mere krop, således at barnet oplever det, får forbindelse til sprog. Og det har så også en konsekvens, mener jeg, ind i undervisningen i de sene klasser. Det kan være 9. og 10. klasse og undervisning i gymnasiet, når man laver digtlæsning. Ja. Fordi jo, der er der digtere, der skriver uden at bruge ekspressivitet. Og det sådan gør de det så. Men der er sandelig også mange digtere, og det kan vi se historisk op igennem tiden, som bruger bogstavernes evne til at til at være, ja, udtrykke mere, ikke? Altså, udtrykke mere, ja, ligesom det er musik. Der ligger en hel dimension og venter på at blive åbnet op, og i virkeligheden, altså, så kan man sige, at den er jo foldet ind i digtet i mange tilfælde, så på den måde så er der noget, der svinger med alligevel. Det tror jeg også, så lidt at man ud over den analyse, man eventuelt foretager et digt, så får man også en oplevelse bagom, som man bare ikke taler om, men som er egentlig det måske, der kitter digtet sammen. Ja. Fortætter det. Mm. At digte er jo at tætte, at fortætte, ikke? Tysk digten. Mm-hmm. Så det ligger der som et område, der kan tages op. Men det skal så altså, hvis virkelig den akademiske verden har fundet frem til en endelig sandhed om, at sproget er arbitrært, tilfældigt, det ene ord og det andet ord er udskiftelige med hinanden, hvis de virkelig har fundet ud af den sandhed, så må man jo så sige, at det er godt, de har fundet ud af den, men man kan jo godt tage de glæder, livet nu giver ud over. Og så sige, at jeg har så meget glæde af sprog, så jeg nyder, når ordene fortæller sig i digt. Tænk engang, når der er fodboldlandskamp, ikke? Og nu ikke, om man gør det i dag, men man synger så nationalsang, og ved andre lejligheder synger man, kong Christian stod ved højmast. Mm. Og det gør man jo, og det er en fantastisk flot melodi, som er der til, altså med dur og klang og stærk og lys og... Det er jo en vidunderlig en. Man retter sig op, når man synger den. Mm-hmm. Jeg kan så ikke lide indholdet af den. Det er noget andet, men ja, det er jo... Kong Christian står ved høje mast og ryger Havana-cigar, ikke? Det vil rygetilsyn og sundhedsministeriet og alt muligt. Det vil de jo ikke tillade i dag. Så der bliver nedlagt arbejdsforbud, ikke? Men det er så det. Men der står så kong Christian ved høje mast. Og det er et fantastisk ekspressivt eksempel. Mm-hmm. Og når vi kigger på det, kong Christian stod ved højen mast. Så smager man på det, man lytter til det. Hvad er det egentlig, der sker? Jo, der er et eller andet, der man jo kan se, der kitter det sammen på den måde, at der jo tre gange i løbet af de to linjer er, eller er det en linje? Kong Christian stod ved højen mast. Det er en linje. Der er der tre gange st. Så. Og hvad er kerneordet? Hvad er det for et indhold, der egentlig er kernen i det? Og det finder vi så udpræget i udsagnsordet eller i verbet, hvor vi har står eller stod. Ja. Og det er så den gamle rod, som har gået hele historien igennem tilbage til sanskrit og stadigvæk er levende, som er kernen i det. Og det bliver så, mener jeg, ekspressivt. Når jeg smager på det, jeg ser det for mig, jeg lever med det, står, jeg synger det, ja, kong Christian står. Så siger, jamen, der er kernen, men så mener jeg, der sker det, og det er sådan en musikalsk proces, ligesom musikalske temaer og deres motiver virker sammen. Motivet st lige stå bringer så mast til at komme frem med et indhold af st, der er i slutningen af ordet, men betydningen er det samme, fordi masten står jo også. Ja, det er jo som en stav, eller en stang, eller en sok, eller en stige, eller en stilas, og alle de her mange fine st-ekspremer, som jeg kan huske første gang, jeg var her, der nævnte du det her med, at i virkeligheden handler det jo om, at vi også skal gøre
hele den kropslige dimension bevidst, at når vi forstår, hvad det er at stå, så er det blandt andet, fordi vi med vores krop spejler, hvad vi ser, når vi ser en stamme, eller en stav, eller en stok, der står. Og jeg kan huske, det tog meget lang tid for mig ligesom at følge tankegangen, men så det øjeblik, det ligesom gik op for mig, hvad du egentlig var ude efter, så gik det op for mig, at det var egentlig sådan, jeg altid havde tænkt selv, ikke? Så det var lidt der, du var henne også, ikke? Det er i høj grad. Og jeg havde det første overhead-citat, som jeg bragte, og det sidste, jeg bragte, når jeg holdt kurser, det var helt konsekvent. Det er et Platon-citat, hvor han siger, det bedste, man kan gøre over for andre, gør sig håb om at kunne gøre over for andre, er at erindre dem om det, de allerede ved. Mm. Det er altså erindringen, man går ind, den aktive bevægelse, ind i sig selv. Mm. Og der fornemmer man et indhold, og opdager, at man ved det godt. Og når man ved det, jamen så er det jo ens ejendom. Mm. Så man har en kollektiv ejendom, en kollektiv skat af sproglig art med sig, som skal belives, eller kan belives, og så kan man bruge den. Yeah. Og det er også, det er det, jeg mener, der sker her, også når vi kigger på sådan et digt, som Kong Christian stod ved højen mast. Fordi nu har vi jo stå i ordet, stå, og vi har stå i mast. Mm. Jamen så er der jo, hvad så med Kong Christian? Han stod ved højen mast, man ser det for sig. Mm. Men jeg ser ham jo ikke som med bukket nakke, og sådan, han står sådan og hænger lidt op ad masten og holder sig til den. Nej, han står der på begge sine ben og står virkelig. Mm. Og det går så ind i selve ordet Christian. Mm. Nå ja, så opstår der en oplevelse af, at Christian, det er den, der står. Han står fast. Han står fast, ja. Og oven i købet ved højen mast. Ja, ja. Og er så den, der samler nationen. Og vi står last og bræst. Ja, ja. Og det er jo, det er jo en nu er det jo en krigssang, ikke? Ja. Men det er jo egentlig det, den ledende skikkelse i et samfund har til opgave, det er at være oprejst, at være vågen, at være til stede. Mm. Så på den måde er det jo en ideel, et ideelt billede på en nation, når den ikke bliver kristelig og lærte. Og det er et godt eksempel på, at synes jeg, at ST spiller sammen. ST er et motiv, der gentager sig i temaet, som er det, at noget står fast. Hans værve hamrede så fast, at godens hjelm og hjerne bræst. Ja. Så det. Der har vi så også ST, som, som ST lige stød, som virker i bræst. Og som så også svinger med og styrker på helt ulogisk vis denne karakter af, at ST er det, der behersker hele situationen. Og det er jo så også, hvis vi ser på landskampssituationen, jeg ved ikke, om man synger der, eller er det der, det er et yndigt land. Nej. Men sjovt nok, hvis man ser, hvordan de står faktisk op. Ja. Når de synger, det gør begge holdene, ikke? Så der realiserer man i virkeligheden det, at her står vi, ikke? Man rejser sig op, når man synger kongesang. Ja, ja. Det er klart. Ja. Ja. Og sådan bliver digt og hverdagsvendinger jo rigtig, rigtig spændende at iagttage. Og aviserne, journalisterne ved det, reklamefolkene ved det i allerhøjeste grad og benytter sig af det, selvom de er uvidenskabelige. Men det gør jo ikke noget, når bare de laver penge på det. Og der kan man jo så, når først man får øjnene op for det, eller ørerne op for det, så har man det med sig i sin hverdag, og kan jo så hele tiden, når man er bevidst om det, og kommer til at tænke på det, så kan man jo Har du et godt eksempel på en ekspressiv reklametekst? Nej, ikke lige. Nej, det har jeg ikke.
Men i øvrigt så det her med at det er pudsigt, at Knud Brandt Nielsen fra Frisørup skulle finde ud af, at det var faktisk et emne, man kunne beskæftige sig med. Fordi hvis man kigger på nettet, så selvfølgelig ekstrem er jo dit begreb, din opfindelse som udtryk. Men hvis man så også kigger efter det begreb, som må være det eneste andet begreb, man kunne forestille at tænke på i den forbindelse, det er noget, der hedder fonestem. Og det findes der faktisk stort set ingen opslag med på hele det meget vidt bredte internet. Heller ikke på engelsk, altså det er tilsvarende fonestem. På engelsk er der næsten ingenting. Så det er altså et helt braklagt område, i hvert fald sådan begrebsmæssigt og forskningsmæssigt. Men det er jo pudsigt netop det her, men når man som fonetiker ligesom må starte med at fejre den forbindelse af banen, så er det jo ligesom lidt pudsigt, at fonetikkens grundbegreb er for eksempel en sibilant. Altså det er jo en visle lyd, ikke? Altså, det er jo ekspressivt, enormt ekspressivt, ikke? Og et plosiv, som vi før snakkede om, ikke? Altså med p'et er jo, altså det er jo også vældig ekspressivt og frikativt, og hvad de hedder alle sammen, som fonetikerne benytter sig af. Altså det er jo, deres grundbegreb er jo i bund og grund ekspressiv, fordi de netop går ind og beskæftiger sig med grundladningerne, ikke? Altså de helt elementære ladninger i sproget. Men der ville det jo så være interessant. Det er jo meget spændende, det du bringer frem. Og man kan så undre sig og sige, hvorfor nu? Og bare stille sig åben over for det. Mm. Og der kunne det være interessant at sidde fredeligt ved et bord og snakke med disse mennesker med deres viden og deres dygtighed, forskning og engagement i deres fag, og tale med dem om, hvordan de vil forholde sig til indholdet i bogen Philosophy in the Flesh, som blev udsendt i 99. Det var i 1999. Det var sådan ligesom kulminationen, i hvert fald den foreløbige kulmination, på en udvikling, der har taget, jeg tror, 20 år. En bog, og så blev det lidt tykkere, lidt tykkere og så videre. Okay. Om, som to kognitive semantikere har udgivet. Og som med sin titel Philosophy in the Flesh, filosofi i kødet, jo er provokerende over for en filosofi, der bestemt begynder i kødet for 2500 år siden med Heraklit. Det begynder helt klart i kødet, og som så bliver mere og mere abstrakt og glemmer, at man har krop. Mm-hmm. Hvis fonetikere ville se på den forskning, som den foreligger, og de resultater, de to forskere er kommet frem til, og så åbner sig for, om der måske kunne være noget om det. Fordi kroppen er jo vendt tilbage, og gudskelov for det. At man erkender, at vi er kropslige skabninger, og der er ikke det der modsætningsforhold mellem krop, sjæl og ånd. Det er forskellige udtryk for det samme. Mm. Således at man får en fornyet, intensiveret helhedstænkning. Om det kunne bringe noget forandring ind, og en åbning over for det kropslige, og dermed altså også det ekspressive. Eller om fonetikerne ville have rigtig gode argumenter på hånden, eller hvor de har den henne i hovedet. Undskyld, det er ikke for at spotte noget i hovedet, men at de havde gode argumenter for at sige, at det er noget sludder. Mm. Og så er det jo også godt. Ja, ja. Men alligevel er der ikke noget vejen for, at man bruger det i skolen, fordi det fungerer. Mm. Man har jo haft mnemoteknik fra gammel tid. SL, når man skulle indlære bogstaverne, ikke, så forbandt det med, man får sendt L'et med en slange. Mm. Så var det indlæringsteknik, og var en god indlæringsteknik, fordi det blev forbundet med noget levende. Fantasien var med. Ja, ja.
Jamen, altså, jeg kan huske fra min barndom, hvor vi skulle lære, altså det var helt tilbage fra de første dage i første klasse, hvor vi skulle lære, jeg kan vide, om vi lærte en vokal om dagen til at begynde med, men i hvert fald så står det billede stadigvæk for mig, hvordan min danslærer, hun stillede sig op og ligesom klinede armene ind til kroppen og gjorde sig meget, meget høj og næsten stod på tær og sagde, I, jeg er et I, og ligesom løftede halsen højt op og sagde, I, kan I se, jeg er et I, med hovedet som prikken over i, ikke? Ja. Altså som sagt, det står for mig stadigvæk fuldstændig klart. Hun havde øvet det Inge. Jo. Så Inge Brun. Ja. Men hun stillede sig der og sagde, se, jeg er et I. Og det kan jeg huske, altså lige til min nu høje alder. Og der bliver jo så, du efterlyser ord fra hverdagen, ikke? Når du siger, det står mig klart. Mm. Der oplever jeg hos dig, det jeg har ikke tænkt på det sådan ellers, men der oplever hos dig, at dit sprog bliver ekspremt. Eller ekspressivt, nemlig stå klart. Mm. Hvor ST så igen har det stående, ligesom hun står ret op og ned. Mm. Og der er et T i slutningen af klart, som så klinger med DST og gør det ekstra ekspressivt, altså i dit udtryk. Det står klart, og det står for dig, levende for dig, osv. Ja. Men det gør det jo, det er jo en realitet. Mm. Som jo for mig bekræfter, hvordan at det er en realitet. Fordi det var sådan, jeg gjorde undersøgelsen. Jeg husker en gang, vi havde heroppe i byen, havde en elektriker, som var en meget levende mand, og han solgte ting. Altså, også. Og der var så en hos ham, og købte noget, og så fortalte han, at Handelsstandsforeningen havde haft Gunnar Nu på besøg. Gunnar Nu Hansen. Mm. Og han beskrev som i sin krop, denne mand her, talte meget levende med sin krop, om hvordan Gunnar Nu havde talt, ikke? De halvanden timer, han havde lovet, men det havde været troet ud, måske hen i retten af det dobbelte, fordi alle var så fascineret af, hvad han kunne. Mm. Og så sagde han, ja, fordi han sprudlede. Mm. Og der var jeg lige i gang med at undersøge SPR's brede funktion. Mm. Og så havde jeg et lykkeligt lyst øjeblik, hvor jeg var vågen, så jeg dum ud, brugte mine naturlige anlæg, og så meget dum ud, sagde, hvad gjorde han? Og den virkede, fordi så, da nu dommeren ikke stod over for ham, så var han jo tage kroppen til hjælp, og havde jo meget levende kropsbrug. Ja, ja. Og så kom der en bevægelse med hænderne hos ham, han havde den sådan foran sig, han stod og talte, og så foretog de en spredebevægelse, ligesom sådan en vandingsmaskine, der står, det gik ud til siden, ikke? Ja, han sprudede sig. Nå, sagde han. Og derved havde han med hænderne vist den bevægelse, som er spredefunktionen i SPR. Så sagde han, så er den god nok. Og sådan, den har jeg så brugt over for mennesker, det kan man gøre. Altså, man siger, hvad? Man trækker sig lidt tilbage og lidt undrende over, hvad det siger om sin egen krop, altså. Ser meget forundret ud, og så griber man naturligt i det levende sprog til at bruge kroppen til at understøtte betydningsindholdet. Og hvis der er noget ekspressivt, som kan understøtte, så griber man det ubevidst. Mm. Og det beviser mig for mig, at ja, det fungerer jo. Selvfølgelig. Og samtidig kan jeg godt have respekt for fonetikere, som er en anden mening, og det er de så deres grund til. Jamen, det er vel noget med, at man så har over i en venstre hjerne funktion i forhold til sproget, ikke? Altså, ja, det kunne man forestille sig. Som man vel i en eller anden forstand bliver nødt til, når man beskæftiger sig akademisk med noget i vores studietradition. Ja, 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 og det er jo godt, fordi der kommer så resultater ud af det, en fordybelse i sproget, ud af det. Og alt godt om det. Mm. Men selvfølgelig kunne der måske ikke ske noget ved, ville det ikke ødelægge deres forskning, hvis man åbnede sig for, eller nogen sagde, det må jo, da jeg tror, at kroppen og sproget er dybt forbundne, det kunne jo godt ske, der var nogen, der oplevede det, at de så sagde, det må også indvirke på min fonetiske holdning. Ja. Og som så kunne forene de to til, uden at sætte deres akademiske landvinding og alt deres kunnen og enorme viden, at sætte den over styr, men faktisk skabe en fornyet, en ny, større fonetik, som også kunne omfatte det ekspressive. Mm. Jeg kan huske, nu er jeg kommet til at nævne det her med i'et, som jeg fik godt og grundigt ind i min barndom, at
at det har du også nævnt i dine tekster, at en af de få undersøgelser, der har nærmet sig noget, altså ekspressiv analyse, det har været en sprogforsker, der hedder Knud Jespersen. Ja. Det var Otto Jespersen. Otto Jespersen, ja. Ja. Ja, han skrev i 1933, mener jeg, en artikel på engelsk, jeg mener, han underviste i England en tid. Og der skrev han om i med betydningen lille bitte. Ja. Og kommer med et væld af eksempler, mm. hvor han samtidig siger, dog er det jo ikke sådan, at alle ord er ekspressive. Nej. Og den fejl skal man ikke begå. Det er ekspressive. Det kan godt, som det vælter ud, og man ser alting som ekspressivt. Og bruger sin fantasi, den sætter i gang og siger, nøj, jeg betyder en lille i, lille bitte. Så finder man alle de ting, der er lille bitte, altså små ting, og finder ord, finder i'et i de der ord, så siger man, det er ekspressivt. Det behøver det aldeles ikke at være. Nej. Det skal jo være emotionen. Ja. Emotionen hører med. Ja. Ex motio, det er udadbevægende, det er et eller andet behov for at udtrykke sig. Men han nævner også, ja, vi kan jo bare se på eksemplet. Big, mm. Big Ben. Big, der betyder stor, ikke? Mm. Og small, der har et A, mm. som er lille. Der kan vi godt se, at der ikke taler om ekspressivitet. Så han er jo altså samtidig nøgtern med det, men har mange ord. Han fortæller blandt andet historien om, at han var i Norge, og så var han stående over for et das. Og så var der tørke i Norge på det tidspunkt. Og der var så sat en seddel på, hvor der stod, som man skriver, kun for bimmelim, ikke for bummelum. Ja. Og kommenterer, dette bliver umiddelbart forstået. Ja, selvfølgelig. Og det er vidunderligt, ikke? Ja. Jamen, det mener om de her forsøg, hvor man beder folk om at tegne et fantasidyr, og det ene, eller to fantasidyr, og det ene side skal være en potovup, og den anden skal være en gilivip. Ja. Og så får man altså nogle ting, som er tydelige. Som, altså, ja. Gilivipperne har jo nogle fælles træk, ja. Uanset hvem der har tegnet dem. Ikke? Altså, de er mindre og små, finere streger og stritter mere, og sådan noget. Ja. Mens potovupperne, de er rundere og mere klumpede. Ikke? Ja. Og her ligger der jo så, når man nogle gange er en gammel skolelærer, så brænder det jo i en, at man vil man da bare tage det op. Mm. Og hvis der bare var plads til det, og tid til det, og kræfter til det, at man tog det op i vores danske folkeskole, og brugte det med det potentiale, det har. Ja. Og der er så rigeligt, synes jeg, med overbevisende eksempler. Ja. At det er nok til at i gang sætte den proces i børn, at de lytter til sproget, og de får glæde ved sproget i deres hverdag. De behøver ikke at læse noget som helst, de behøver ikke at studere noget, de kan bare bruge det i hverdagen. Mm. Således at de har det med sig som en rigdom. Og jeg tror også på, at det ville virke tilbage på undervisningen som helhed. Mm. Fordi man får et mere helt menneske ud af det. Man får flere sider med af sig selv, når man får det ekspressive med. Ja. Og det tager ikke noget fra noget som helst. Heller ikke den intellektuelle, saglige forarbejdning af en tekst. Altså. Mm. Det kan man sagtens. Det gør vi jo. Det skiller vi jo alle. Når vi læser digte, så læser vi på den måde. Og når vi læser en brugsanvisning, så skal vi finde ud af, hvordan det fungerer, så læser vi ikke ekspressivt. Mm. Det ville være en stor, stor berigelse, og det er ikke noget, der koster noget. Mm. Ja? Nej, tværtimod, altså det burde kunne berige. Altså, og nu er jo den her med vokallydene også. Der er jo også nogle helt almindelige, rationelle, lineære ting, man kunne sige om det, som egentlig underbygger det. Altså for eksempel i, som jo, hvis man analyserer det frekvensmæssigt som klang, så er det præget af de høje formandfrekvenser, som jo notorisk er kortere, altså søger nogle mindre resonansrum, og dermed også giver resonans i primært i hovedet, ikke? Altså nogle af de små resonansrum deroppe, ikke? Ligesom at ar, ofte vil man kunne mærke, hvis man mærker efter, at ar klinger dybere i brystet for eksempel, ikke? Og o, og altså alle vokallydene har jo deres klang, og øger også
i kombination med volden, de formes i ansatsrøret, ikke? Så på den måde er vi jo, altså, vi er jo levende udtryksenheder, under fluktuerende, ikke? Altså, ja. Udtryk. Ja. Og der begynder man så, du viser de eksempler, jeg lader så mærke i, at du inden for gruppen af de fem primære vokaler, så at sige, du nævner I, du nævner O, du nævner A, men også, og, sådan, og der er jo disse primære vokaler. Og så begynder man der, hvor man jo stiller I over for A, eller I over for U, eller A over for U, for nu at tage dem, som er ekstremt langt fra hinanden. Og der begynder man at udnytte det potentiale, som de har, af forskellige veje. Og det kan begynde der, hvor du begynder, ikke? Det kan begynde med leg med bogstaverne, det kan begynde på alle mulige måder, og man vil kunne berige, givet også berige ved at den der trend, der har været for nogen tid siden, der hedder gøre, høre, røre, se, ikke? Altså at man differentierer, man får brugt så mange forskellige sider af sig selv som muligt. Der er virkelig noget, der kan, og du viser altså det med forståelsen af, at der findes mange måder at lære på, og faktisk er det nødvendigt, at man får brugt dem supplerende, at man ikke har ensidig vægt på lineære principper, eller rationelle principper, eller teoretiske principper. Ja, eller fantasi, og følelsesmæssige ting. Det må ikke være ensidigt, men man får det hele med. Så det ligger lige for. Og materialet er... Og hvor man så kan sige, at problemet er så lidt, nu vi snakker om filosofien i kroppen, at selvom du siger, at der er mange gode strømninger og tiltag, så kan man godt se en risiko for, at med alt det her, de virtuelle muligheder, at hele kroppens potentiale for at blive aktiveret og virkelig at få integreret det, man lærer, er lidt i fare med hele det virtuelle univers, ikke? Bestemt. Altså, og man bliver nødt til, hvis ikke man skal skabe fremmedgjorte individer i et teknikkoldt fjernt samfund, og få skabt nogle måder at gøre, hvis ikke den allerede er det, og det er den selvfølgelig, så gør kroppen meningsfuld i daglig oplevelse. Ikke? Ja, og man kan også tænke sig, at så det virtuelle, som jo er fuldstændig fantastisk, som også hurtigt der ekspanderet og udviklet sig, helt utrolig meget, at det så er et ekstrem, som så viser sig, eller man kommer rigtig til at blive bevidst, gør, hvilke bagsider det har, så man siger, at vi må ikke glemme, at vi er mennesker af kød og blod. Og så kommer man ind, kan man tage af den viden, den erfaring, man har, af sund menneskelighed, sund naturlighed, at vi hele vores liv er forbundet med bevægelse, med aktiviteter, af konkret fysisk art, og af samvær, om at gøre ting, og sådan, at det vender tilbage, og man opdager, det er den utrolige, de der genopdager måske de uhyre store kvaliteter, der ligger i, at der sidder et levende med væsen overfor en. En organisk, musisk dimension også. Bestemt, bestemt. Der kunne jeg godt tænke mig, jeg tror at fornemme, at det er ved at komme. Der kommer en modstrømning mod det andet. Og så får man få det afbalanceret, således det virtuelle får sin plads som noget vigtigt og noget meget udvidende og godt i en kommende menneskelig kultur. Samtidig med, at grundholdningen er, at vi er mennesker. Og der nu griber jeg så gerne tilbage til Heraklit. Det var en læge, jeg var på kursus hos, som stillede os spørgsmålet. Hvad det handlede om, når Heraklit nævnte, at der var tre hellige handlinger. Og så nævnte det, at blev det så også sagt, hvad det var for tre hellige handlinger. Den ene handling, det var at nyse. Og den anden handling var at gabe.
Altså når man er træt eller keder sig, så gaber man. Og så var der latteren. Og så spurgte denne læge, som var enestående derved, at han var første mand til at sætte sig på gulvet og vise øvelserne for os andre. Alt foregik på gulvet. Og det han holdt sig ikke tilbage. Så sad vi der og filosoferede over det, og så skulle vi så fornemme efter i kroppen, hvad sker der, når man ler? Hvad sker der, når man lyser? Og hvad sker der, når man gaber? Og løsningen var så den, som også var der, han ville have os hen, fordi det var kropsbevidstgørelse, det var de helt primære processer i kroppen, han beskæftigede sig med. Svaret var, at alle tre løsner mellemgulvet. Ja. Mellemgulvsmusklen. Den og her den, store tværgående muskel henover, som skiller, skal vi sige, underlivet fra overlivet. Det kan man sige. Også, man kan også sige, som fordi det var, grækerne brugte udtrykket, at mellemgulvet var sjælens sæde. Ja. Og de havde jo tredelingen, krop, sjæl og ånd. Mm. Så det var en mellemgulvet af det sted, hvor ånden, eller det åndelige, eller åndedrættet, ovenover mellemgulvet, forbinder sig med materien. Buen, eller buhjernen, som man jo ved, det er jo et stort nervecenter. Samtidig. Altså alle forarbejdningsprocesserne, som sker syd for, for mellemgulvet. Ja. Ja, og der er det så ved et frit svingende, godt, hvad skal man sige, stærkt mellemgulv, altså der fungerer og som bliver brugt, der er det dette mellemgulv, som forbinder ånd med materie, eller vores inddragelse af luftens og hvad luften har at give os, og hvor vi kan udskille igen til luften. Ikke? Mm. Det forbinder sig med de processer, vi har kørende nede i maven. Mm. Så det er jo helt, helt vitalt, at de er fragma, mellemgulvet, er sjælens sæde og forbinder. Nu snakker du jo med en sanger, så jeg ved godt. Undskyld, ja. at mellemgulvet, det skal man ikke kæmpe sig af. Nej, og jeg synes bare, at vi skulle lige have det med her, at der har vi jo forbindelsen til kroppen, og er meget tæt på det centrale. Mm. Og det har jo ikke ændret sig, siden Heraklit nævnte det. Mm. På 2600 år siden snart. Mm. Og det er der, vi kan starte igen. Mm. Så vi vender tilbage til de bedste ting af den græske kultur, som jo også rækker endnu længere tilbage. Så. Mm. At der er jo ved besindelse alle muligheder for at skabe en ny kultur på et nyt, større grundlag, uden at sætte det overstyr, som vi har indvundet gennem, skal vi bare sige, de sidste 500 års mere intellektbaserede videnskab, forskning og akademisk tænkning. Mm. Nu begyndte vi der, så det er derfor, jeg vender tilbage til. Ja, ja. Så der er stort, stort håb for en kommende udvikling, synes jeg. Mm. Og der har ekspremerne, det ekspressive, sin plads i undervisningen som en mulighed for fornyet kreativitet, og den er, tror jeg, uudtømmelig. Mm.